Brugen af video på YouTube og Facebook er vidt forskellige. På YouTube trykker man på en video, og så kan man også høre lyden, når den bliver afspillet. Det enes er at optage video med iPhones og iPads. På Facebook scroller mange blot ned over nyhedsstrømmen, og så starter videoen automatisk, men uden lyd. Derfor er det godt, at videoens budskab også kan aflæses uden lyd. Og derfor er hard- og softcode tekstning af videofilm på Facebook blevet en vigtig del af din videoformidling. I denne video kan du se, hvordan du kan lægge softcode tekster på de korte Facebook-videoer, som du laver med smartphones og iPads, så man bedre kan forstå din videos budskab, når lyden ikke er slået til. For at få tekst på din Facebook-video kan du med fordel gå omkring YouTube, hvor man kan sætte tekster ind med tidskoder, hvorefter man importerer det til Facebook. Der findes andre værktøjer, som kan det samme, men YouTubes værktøj er enkelt, sikkert og gratis. Hos Mediatek i Filmby Aarhus kan du nu købe en mobil videokode. Gå ind på din YouTube-kanal og find den film, du vil tekste. Tryk så på det lille symbol CC, der ligger lige under videoen, som giver dig adgang til at undertekste. Nu trykker du på Tilføj nye undertekster og går derefter til knappen Opret nye undertekster. Speakeren sagde, hos Mediatek i Aarhus kan du nu, og det skriver du i feltet til venstre for det blå plus. Under videoen kan du så se, hvor teksten vil optræde i filmen, og du kan trække i den for at tilpasse længden til speaken. Herefter trykker du på handlinger, og så kan du downloade den SRT-fil, som du skal bruge. Filen lægger du nu ned i din filmappe, og når du åbner mappen, kan du se, hvad filen hedder. Filen bliver downloadet som en caption.srt-fil, men for at vi kan bruge den på Facebook, skal vi ændre titlen på den. Så du giver den en titel, for eksempel tekster, men det er vigtigt, at du slutter med at skrive dr_dk.srt. Lad os lige gentage, hvad det er, vi har gang i. Vi arbejder i YouTube, hvor vi laver en tekst, der bliver eksporteret i en SRT-fil, som bliver omdøbt til dr_dk som SRT-fil, og nu skal vi så indlæse den på vores Facebook-video. Under dine notifikationer kan du se, at din video nu er klar til visning. Og for at få teksterne sat på videoen, skal du gå til indstillinger, hvor du kan redigere videoen blandt andet med undertekster. Nu vælger du din SRT-fil fra før, nemlig tekster.dr_dk.srt, som du vil indlæse. Når du så trykker Gem denne fil, ser du det endelige resultat på din Facebook-video i form af teksten Hos Mediatek i Aarhus kan du nu, som vi startede med at indtaste i YouTube. Held og lykke med dine tekstninger.